Bravo. Retreating, they've got a pretty good well forward. Maybe it will lead to an opening. Get really within range, maybe. That was an opening that seemed to be there for the taking. Very good defending. We've had no thought. Now it's sliding back. Right. Du piver et vagt inden der. Men nej. Det skulle man spørge mig, fordi jeg slet ikke bare. Hvad er noget vand, så ikke give? Det er helt ret. Hvad er det så? Vi skal ikke se det på helt, eller? Og så... Offside! Eller faktisk noget Jan med ned. Jeg sweater. Det der. Det går ikke lidt. Jeg... De ligger længere. Kom med målmanden! Det her der... Den kan jo med station. 5 måneder. Ja. 52. Så lige på noget bedst, der. Ja, for video. Hvad kigger du på, Kasper? Esbjerg eller Vardesbøjland? Hvad? Esbjerg eller Vardesbøjland? Jeg kan ikke. Det er lidt mindre. Hvor vil du hen? Hvorfor må det komme hjem? Gargo der. Gargo-lorten. Nej, Gargo. Nå, jeg tror ikke nu ind! Det skal ikke være alle mulige historier. Ja, det er jo. Hvor kom du i gang? Okay, helvede. Der. Hvordan man laver fritbar på mig? Jeg er så fucking varm lige nu, det er fandme der lort. Det var 30 Det er grader. din undskyldning. Ej, det var seriøst bare. Ja, hold da kæft. Jeg sagde bare ingenting og alt muligt. Ja, sådan. Det er en målmand her, det gider mig. Du er seriøst.